Han har jo gættet. Han har et meget langt navn. Folk, de samler på mange ting og har samlet på navn. Han kommer fra Føger. Og det er Føg over, det er mine forældre også, mine bedsteforældre også. Det er bedst. Det er sådan en rasende skørende mennesker derovre. Men altså er Føg jo, det er jo en ø med en foreningsø med stor streg under foreningen. Fordi der er, tror jeg, der er en 30-40 foreninger derovre, og vi er jo 767 personer. Så det er selvfølgelig et tårnskjold soldater, der sig i mandet i bestyrelsen derovre. Men det er sådan, at øen fungerer. Når jeg møder andre, som et kan snakke forbusk, så slår jeg jo et eller andet rigsdansk. Det er et rigsdansk, fordi det er det, der er helt tillæmpet. Og det gør nok helt per automatik. Fordi jeg går ud fra, at de kan fatte et en brikko, hvor jeg sagde, hvis jeg begynder at slå ud med ren forbomål. Jamen altså, vi er jo så meget anderledes end eksempelvis københavnere, som er alle dem, der kommer fra Sjælland, de er jo københavnere. De står og siger, at de elsker hinanden. Jeg har aldrig brugt ordet. Aldrig. Et en gang til min egen datter. Helt et til mine børnebørn. Og der slet et til min mand. Jeg kunne godt lide dem. Og så skulle de være glade ved det. Ja. Fordi hvis jeg ikke kunne, så ville de kunne få mærke med som. Altså det ville være rigtig, rigtig træls, hvis dialekter de forsvandt. For jeg tykker, det er pussy, at vi har i så bitter en land, har så mange forskellige dialekter. Og jamen, jeg er net, hvad vi skal gøre ved, hvis det er sådan, vi skal have reddet. Så skal der være en undervisning, som de gør i Sønderjylland, i dialekter. Og det tykker jeg, det kunne være pussy at komme med til at få noget startet op. Det. Men jeg tror, det er en fortal, der har lyst til at lære. Fordi det er også lidt begrænsende, hvis man er furbo og kommer ud. For du kan jo ikke bruge de sprog af stagen på fur. Der er ingen, der forstår det så. Det er så ikke alle, der lige vil være ved, at de stammer fra fur. Jeg kan huske nogle teenager, og det kan tage ondt. Eller så skal jeg i hvert fald være nogle meget unge mennesker, som Karma besøgte mig. Og jeg snakker forbus, fordi de var jo født på fødder, så var jeg sgu alt snakke andet end forbus. De kiggede på hinanden, og så fnæste de. Det blev egentlig lidt irriteret over. De var der født på fødder, så selvfølgelig skulle de da kunne forstå det. Men jeg ved da godt, de ikke snakker ad indbyrdes. Slet ikke. Jeg ser på mennesker, jeg ser et på sprog, jeg ser alt et på uddannelse, eller hvad de ellers kan og vil. Ingenting. Det er mennesker, det er medmennesker. Der er en gammel furbo-udtryk, eller furbo-sætning, som hedder lang, lat og blæde. Som er noget, der tager ukristeligt langt i. Og direkte oversat, så betyder jo altså langt læret at blege. I gamle dage, der blegede. Blæde. Vi blæde er læret. Og læret, det er et læret, det er lat på forbus. Så de blæer af lat ude i sol. Og har de nogen største lat, der skulle blæde, så tog det jo lang tid. Rejlig lang tid, for det var jo langt hen over hæk. Så det er en rigtig god udtryk for noget, der tager brøl lang tid. Lang lat og blæde. Et forskel på Sallingbomål og Furbomål, det er, at Sallingbomål, hvis de nu kører en Google-bil, så kører de en tukke til fukke i en Google-bikkel. Og vi andre, vi kører rundt i en Google-bil og kører en tur rundt på fugger. Og jeg har en veninde, der arbejder over på Sæl Ældrecenter. Hun er tyskfødt og har selv lært sig dansk med lidt hjælp fra mig. Så det var, når jeg fugger på brokker ind imellem, selvfølgelig var det. Men hun gik rundt næsten en halv dag over på hende og arbejder over på Sæl Ældrecenter. Og andet det var det, hvad de snakker om. De snakker om nogle nøgler. Nogle nøgler. Og endelig London længe, så var jeg en, der sagde, a bickle nøgle. Så vidste hun, hvad de snakker om. Men først da, de er nøgler. Andet hun ikke, hvad det var. Føv, Salling og Moss, de har altid lå lidt i krig med hinanden.
Men jeg tænker, det er næsten ligesom i en søskendeflok, hvor man godt kan lide at genere hinanden lidt. Der er en gammel historie, og er en furbor, eller en morsenbor, eller en salmenbor, så ændrer han jo selvfølgelig hovedpersonen. Men der er en gammel historie om, at der er en furbor, og en morsenbor, og en salmenbor, der ved om, hvor længe de kan være inde ved en gammel, møg stinkende vædder. Og furbor, han går først ind. Det er klart, fordi nu er jo furbor, der er hovedpersonen. Og det var ikke ret længe, så kom han ud, og så i fy for hulen. Så går salmenbor ind. Han havde en nok så længe. Så kommer han også ud, så kan han have lidt magt med længere. Til sidst så går Mossenborg ind, og han blev ud igen rigtig længe, så de er faktisk ved at snakke om, de kan lige sige, at han går hjem, den par stykker, der stod lige udenfor. Så kommer Away ud, så er den fået nok.